bogen helt uden billeder. Dette er en bog helt uden billeder. Det lyder måske ikke spor sjovt, at nogen skal læse en bog uden billeder højt. Det virker sikkert kedeligt og alvorligt. Bortset fra. Det er sådan her, bøger fungerer. Alt, hvad ordene siger, det skal den, der læser, sige højt. Uanset hvad. Det er aftalen, det er reglen. Så det betyder, selv hvis ordene siger blørk. Ej, det er bare blyrf. Ej, lige et øjeblik. Jeg vidste ikke den slags bog, jeg ville læse. Og jeg skal sige alt, hvad der står. Nej. Jeg er en abe, som har lært mig selv at læse. Jeg er en abe. Og nu læser jeg det her for dig med min abemund, med min abestemme. Og jeg er også en robot-abe. Og mit hoved er lavet af jordbærpizza. Den her bog er latterlig. Må jeg ikke snart holde op med at læse? Er der flere sider? Skal jeg læse hele resten? Min eneste ven i hele verden er en flodhest ved navn Bøf Bøf Numse.